Jeg skal så sige god aften og velkommen til dig, Martin Christian Selose Andersen. Du er jo tidligere præsident i rockermiljøet, og i dag er du direktør for den kriminalpræventive platform, der hedder 1% er nok. Du brød ud af det her rockermiljø for 6 år siden, og kan altså gøre os klogere på, hvad der er, der foregår i bandemiljøet. Den her episode, der har politiet sagt, at den her skudepisode fra Rungsted, den er banderelateret. Men LTF er altså blevet forbudt i Danmark midlertidigt, men hvad tænker du så? Hjælper det overhovedet, at man har forbudt banden, altså LTF? Jamen, om noget det hjælper, eller om noget det virker, det afhænger af, hvordan vi måler på tingene, og hvad vores succesparametre er. For eksempel, hvis det vi gerne vil opnå, det er en lavere synlighed af rygmærker på et operativt niveau, det vil sige ude i bybilledet, så helt sikkert, så skal vi jo nok se, at det er en succes. Men hvis man taler om grov kriminalitet begået af folk, som er relateret til banderokkermiljøet, så nej. Så kommer man ikke til at se en ændring på det på den måde, fordi folk de holder ikke op med at være bandemedlemmer, fordi vi siger til dem, at de ikke må være bandemedlemmer. De holdt jo heller ikke op med at begå kriminalitet, fordi vi sagde til dem, at de ikke må begå kriminaliteten. Så en ting er, at Søren Pape Poulsen, justitsministeren, så siger, at de her bandepakker virker i forhold til straf og sådan noget. Men selve det her med LTF i forhold til dig, det siger du, det fungerer overhovedet ikke, at man har forbudt den. Hvad bygger du det på? Hvis man ser en nedgang i antallet af folk, som er registreret, for eksempel i en gruppering, som er en LTF, så kan der være mange måder at komme frem til det resultat, at der ikke er så mange, der er registreret i det længere. Det kan lige så meget gøre med politiets måde at registrere på det på. Men hvis man tror, at fordi at folk er i en gruppering, der bliver gjort ulovlig, at de holder op med at være det, de er, at de holder op med at have de værdisæt, de har, de værktøjer til at løse konflikter på den måde, de har gjort det indtil nu, og den kultur- og identitetsforståelse, de har, Så har man en overraskelse i vente. Folk får ikke fra den ene dag til den anden pludselig kompetencer, som gør dem relevante til at indgå på et arbejdsmarked eller i en uddannelsesmæssig sammenhæng, fordi man gør foreningen, som de er en del af, ulovlig. Og hvis man tænker, at de holder op med det at være bandemedlemmer, eller at udsigten til en lang straf skræmmer dem, jamen så kan vi jo bare kigge på, hvad der skete i Rungsted i går. Men det siger justitsministeren jo, som jeg også interviewede tidligere i dag, Søren Pape Poulsen, siger, jamen det her er jo bare et indgangstilfælde. Vi har 450 i fængsel, så det her er bare en one-off, og det kan man ikke helt undgå. Kan han ikke også have ret i det? Jo, og det er også interessant at sætte mig op imod justitsministeren, men jeg vil sige det, at kalde det for en krampetrækning, og få det til at lyde som om, at det er det sidste tilfælde, det er meget modigt sagt. Og der vil jeg gerne stemme op på den modsatte side så til Pape og sige, jamen for de mekanismer, der er i de miljøer, med de konflikter, når de når det niveau, de har nu, så kan vi inden for meget, meget, meget kort tid se, at der kommer en retaliering. Der er nogen på en side nu, som har oplevet tab. Det vil de gerne have byttet. Sagt på en anden måde, de føler, at de er bag på et point. Det skal jævnes ud. Så inden for kort tid, så ser vi desværre, at konflikten den udvikler sig endnu mere. Du forventer eller frygter, at vi får det, som du kalder en bytter inden for de kommende dage? Ja, det gør. Det gør jeg desværre. Jeg håber virkelig, at Søren han har ret, og jeg tager fejl. Men desværre så ser man en mekanisme i de her miljøer. Når en konflikt når til et niveau, hvor der er skyderier, eller at folk de bliver dræbt, at man bytter den rigtig hurtigt, for ikke at tabe ansættelse. Så det er min bekymring, ja. Og nu er det ikke, fordi vi på nogen måde vil sætte dig op mod justitsministeren, men jeg kunne godt tænke mig at slutte af med, at du får lov til at prøve at give justitsministeren et råd. Hvad i alverden skal man så gøre, hvis man vil have denne her type skudepisoder og den her type kriminalitet, hvis man vil det til livs? Mm. Nu har vi fået det værktøj i vores kasse, som hedder Tough on Crime. Lange straffe og LTF er blevet gjort ulovligt. Så er det på tide, at vi bliver smart on crime nu. Så er det på tide, at vi laver stærkere resocialiseringstiltag i fængslerne. Vi optimerer vores exit-program, så der kommer en lavere residiv i forhold til, hvor mange der falder tilbage. De ressourcer, som skal tilgå den forebyggende indsats, skal have et ordentligt skud. Et banderokkermedlem koster samfundet 18-20 millioner i sin karriere, så flere penge ud til en forebyggende indsats, og vi skal have en tidlig opsporing af udsatte familier. Så vi skal have en helhedsorienteret indsats, i stedet for kun at få kigget på straf og den juridiske del af det. Martin Christian Selose Andersen, tusind tak, fordi at du kom med det her bud her hos os her til aften.